Hej og velkommen til Spot On. Jeg hedder Anders Lund Madsen, og i dag har vi besøg af skuespiller Rasmus Berg. Og velkommen, Rasmus. Tak skal du have. Det er rigtig Anders, dejligt tak at se fordi jeg dig. må komme. Bjerg. Tak fordi jeg må komme. Bjerg. Nej, jeg hedder Bjerg. Rasmus. Bjerg, undskyld. Bjerg. Ikke Bjerg. Min fejl. Rasmus Berg. Bjerg. Det beklager jeg. Vi tager den igen. Velkommen til Rasmus Bjerg. Hvordan er det at være her? Det er jo dejligt og skønt at se dig. Tak. Glad og rund, som altid. Rasmus Bjerg. Yes. Først spillede du betjent Halding i Møg Unger. Så spillede du vicevært Frode. Til sidst har du spillet Carlo i Max Pini. Ja. Max Pini. Dobbelttitel der. Nu er du så med i komedien Alle for en. Spiller Timo. Ja. Timo? Timo, ja. Yes. Tror du ikke, eller der må være mange voksne, som ser dig for første gang? Altså, det er en af dine debut for et mere voksen publikum. Det er det ikke, men det er da meget muligt, at der er nogen, der ikke har set mig. Men altså, jeg har jo ligesom, så er det deres egen skyld, vil jeg sige, fordi jeg har jo senest spillet med i Livvagterne. Jeg spillede Lille Kurt. Livvagterne. Hvordan var det at spille sammen med Mads Mikkelsen? Hvordan er han... altså der... I rollen som Fischer, der var han jo... Altså, han var nærmest skræmmende, ikke? Sådan rigtig... De der høje kindben og sådan. Mads var ikke med i Livvagterne. Mads spillede hovedrollen i... Det var ham sammen med ham, den anden, der er bror til ham, der også er sjov. Nej. Så kørte de ud i deres store... Så havde den der vogn, og ja. Lars Bum, ham fra OnPhone-reklamen, han er i gang. Han kører vognen, og så har de en ny måde, det kan være Kolding. Det er ikke Livvagterne. Det er det da. Det er Rejseholdet, hvor han spiller Fischer. Mads Mikkelsen. Det er Rejseholdet. Det er Rejseholdet. Det er ikke Livvagterne. Ja, du var ikke med i Rejseholdet, vel? Nej, den var ikke med. Det var lidt ærgerligt. Altså, det var rigtig populær. Livvagterne har vundet en Emmy. Og er solgt til rigtig mange europæiske lande. Så det kan man vist også roligt kalde en succes. Lille skuespiller, det er du i hvert fald ikke. Altså, Men det ligger jo også for dig. At spille det, altså det der sådan lidt... Jo, altså kropsligt, at du ikke... men altså, du er sådan lidt... Ja. Bjerget, som man siger. Så. Det er kraftedeme ikke fedt, det hele, du. Nej, det er det. Men meget af det. Der er meget af det der. Det må vi... Altså, det skal vi da ikke... Det er lige meget. Nej, Men har du overvejet andet, altså, end det der med... jeg er den tykke... Ja, vi er glade. Altså, har du ikke? Så. Bare taget det der med... Lav en komedie. Hey, jeg har en idé. Jeg tager nogle helt stramme skibukser på, og så ser vi bare simpelthen halvanden time i min overkrop leve sit eget liv. Gør det. Jeg vil se den. Nej. Det kunne da være, at jeg skulle begynde på det. Ja, det vil. Eller er det bare sådan, der skal være gul pris på, så er den jo. Så er den hjemme. Ikke? Yeah! Ja, gul pris. Hvorfor gør du det her? Jeg har jo gul sæt på i dag. Ja. Så kan det være, det hjælper lidt på det. Anders, hvorfor gør du det her? Gør hvad? Sidder og disser mig på den her måde? Jeg har da ikke disset dig. Det har du sgu da. Vi er gamle venner, for fanden. Vi har da lavet alt muligt sammen. Det har vi da. Du ringede jo aldrig. Det gider jeg simpelthen. Du ringede aldrig en skid, og jeg ringede og så sagde... Men er det derfor, du... Hvad? Hvorfor hvad? Nu ringer jeg i hvert fald overhovedet ikke. Nej, men jeg tror ikke engang, du har mit nummer. Nej, men held og lykke med dine talkshows. Med hvad? Jamen gå dog. Det gør jeg også. Jeg er sgu da ligeglad. Nå, det var i dag, hvad vi havde at byde på i Spot On.